Goddag. Goddag. Og hej, vi hedder Niklas og Axel. Ja, jeg er Niklas, og det er Axel. Ja, jeg har glemt lige en disket, så... Ja, I kender os nok, men vi vil komme til at lave nogle videoer her på YouTube, og nogle af dem, de er faktisk blive meget sjove. Ja, men vi kan sige, vi kan afsløre lidt, hvad den næste video handler om. Vi har nemlig lige været ude og lave en. Ja. Med en flaske. Ja. Og I må undskylde, at vi ikke lige ramte med slangebøssen. Men vi rammer sgu da med slangebøssen. ja, men vi ender med at kaste. Ja. Gå ind og se den, tak, og abonnere og alt det der, og del og skrive og alt det Facebook. Ja, jeg ved ikke lige, om vi laver en Facebook-side, men ja, det kan være på et tidspunkt. Så vi vil blive rigtig glade, hvis I vil se vores videoer. Ja. Ja, okay. Ja, vi filmer med Apple. Yes. iPhone her. Min ligger nede i lommen. Det var vist det hele. Nej, vi mangler lige en ting. Hvad? Vi abonnerer ikke tilbage. På nogle kanaler. Ja. Vi vil sige gode traktor. Det er godt at slæbe fodbold, men heller ikke. Jo, faktisk meget fodbold. Så ja. Trakt. Vi laver også mini-jackets. Ja, mini-jackets, det de er rigtig glade for os. Ja. Sammen med min lillebror og... Min lillebror. Ja. De er også med nogle gange. Ja, det er mest sådan, hvor vi hopper også meget på trampolin. Ja, det gør vi. Ja. Og vi har faktisk også vores hver sin kanal, og hvis I går ind og kigger på dem. Min, den hedder Axel Krumpart. Der ligger link til den nede i beskrivelsen. Ja, og Niklas' den hedder... Niklas Frederiksen. Ja. Men jeg lægger ikke sådan en video ud, jeg har den bare sådan, så jeg kan synes godt om ting og sådan noget. Ja. Jeg har men jeg tror, Axels, han har nogen og sådan noget. Men jeg tror, vi kommer til at bruge den her rimelig meget. Ja, det gør vi. Ja. Det var vist det hele. Nu er det hele. Tror du? Ja. Ja, det er ret sikkert. Ja, så kommer vi bare til at filme sådan, vi skal snart plejerskole og sådan noget. I kommer i hvert fald til at høre fra os. Ja. Og især hvis I abonnerer. Ja. Vi kan ikke gøre noget at finde os. Igen. Men vi skal bestemme om 3 gange om ugen. Det der vist var sjovt. Var det? Ja. Ja. Nu er vi altså færdige. Har du stoppet den? Nej, men jeg stopper den. Nå, hej. Ja, og vi kommer jo nok også til at sige, det er vores egentlig. For det er vores tegn. Ja, det er vores tegn. Det er vores tegn. Ja. Nå ja, vi ses. Husk at abonnere og alle de der ting, og like og... alt. Nej, de skal jo ikke synes dårligt om. Like, synes godt om, og abonnere. Ja. Og vi gider ikke høre på sådan nogle lortekommentarer. Okay? Lortekommentarer kan vi ikke lide. Aldrig. Vi går ind og oversætter dem, og så melder vi dem til politiet. Nu er vi færdige. Okay. Hej. Husk at abonnere. Vi ses.